Ja, vi er gruppe 2, og vi har valgt spørgsmål 2, hvilket omhandler udvalgsregler for årgangsdipolmomentet for NMR. Ja, så det første, vi kigger på, det er, hvornår er en overgang tilladt. Og for at gøre det, så kigger vi på Hamilton-operatoren for vores system, som er en funktion af vekselvirkningen mellem komponenterne af overgangsdipolmomentet og det elektromagnetiske felt, vi udsender. Og den omskrives som til her at være den geomagnetiske faktor, et elektromagnetisk felt langs x-komponenten og en spin-impulsmomentoperator. Hvis vi så lader den virke på vores bølgefunktioner for vores kerner, så får vi så det her udtryk, igen med den geomagnetiske faktor, som så skal være forskelligt fra 0. Og der er de her, altså her der har vi, betingelsen er, at det elektromagnetiske felt, B1, som vi også har betegnet her ved B1x, som så jo selvfølgelig er langs x-aksen, det er, at det skal være vinkelret på det ydre magnetiske felt B0, simpelthen for at overgangen kan være tilladt, eller overgangen kan være mulig. Fordi hvis de er parallelle på hinanden, så vil der bare ske opsplitning langs niveauerne, eller ja. Og dermed er det ikke muligt at lave overgang. For så at finde ud af, om overgangen er tilladt, skulle vi jo bruge vores spinimpuls momentoperator langs x, og den har vi defineret sådan her ved hjælp af vores step-up og vores step-down-operator. Og dem skal vi vide. Vi skal vide, hvordan de virker på vores spinfunktioner, for så at kunne regne videre med dem. Så for vores step-up-operator, der ser vi, at når vi lader den virke på vores bølgefunktion, så får vi en konstant ud, som vi har kaldt for C+, gange bølgefunktionen, som så er steget i værdi i kvantetallet mi. For step-down-operatoren ser det meget ens ud. Man får en anden konstant ud, som vi har kaldt for C-. Og så i stedet for at stige en værdi, har bølgefunktionen så faldet en værdi for kvantetallet mi. Okay, nu vil vi gerne kigge på vores overgangsdipolsmoment, givet ud for den her spinimpulsoperator i x-retningen. Hvis vi sætter vores bølgefunktioner ind, som afhænger af i og mi, så vil vi gerne kigge på en overgang fra mi til mi-mærke for en enkelt kerne. I stedet for at skrive vores spinimpulsoperator i x-retning, så sætter vi vores step-up og step-down-operator ind, som Sille definerede. Og det her integrale, som vi egentlig har skrevet her i vores notation, det kan vi så splitte op i 2, hvor vi kan se, at vi har et led, der afhænger af vores step-up-operator og vores step-down-operator. Nu udnytter vi det, Sille skrev med, hvordan de virker på vores spin-funktion, og vi kan se, at det første led, der får vi den her C+-konstant, og så får vi mi, der er steget 1, og vores andet led får vi vores C-konstant, og mi, der er faldet 1. For at de her to led, de skal være forskellige for 0, fordi overgangen skal være tilladt, det er det, vi gerne vil kigge på, så må det jo gælde, at mi-mærke skal være lige med mi minus 1, eller sådan her, fordi de skal være ortogonale på hinanden, for at det her integral bliver lige med 1. Det vil sige, at ja, som jeg sagde, at ændringen i mi, den skal være plus minus 1, for at vi får en tilladt overgang. Nu vil vi så godt gå fra at have en kerne til at have flere kerner. Så vi kigger på vores flerkernebølgefunktioner, og det gør også, at vores operator bliver en sum af spinimpulsmomentet for de forskellige kerner. Og så kommer reglen frem, at ændringen i mi igen skal være plus eller minus 1, og det betyder, at vi kan kun ændre et kernespin ad gangen. Sagt på en anden måde, så kan vi ikke ændre spin for 2 kerner på én gang.